Velkommen til Dantruk. Dantruk er en virksomhed, der er beliggende lige uden for Uldum, lidt nord for Vejle. Dantruk beskæftiger sig blandt andet med renovering af modellerne Heden og Dantruk. I starten af 60'erne der var det Heden, der havde til huse her i bygningerne, og der producerede man Heden i en lindstrøm. I det nordlige Jylland ude ved vestkysten, der lå i Lemvig, der lå virksomheden Dantruk. De to virksomheder, de smeltede senere sammen til en, og i dag, der er navnet blot Dantruk. Det vi har foran os her, det er en Heden 7440, der ankom her til stedet for en uges tid siden. Trukken har taget den lange vej op fra Slovakiet til Danmark, og den havde faktisk medbragt en tvillingebror, som allerede er blevet skilt ad og er fuld gang med at undergå en forvandling fra skrot til en fabriksny maskine. Det kommer den her også til. Det vi kan se her, det er, at maskinen er jo i en, for at sige det lige ud, sølle forfatning, og det er ubegribeligt for de fleste, at det her overhovedet om 7-8 uger kan forlade stedet her og have et udtryk som en ny maskine, en fabriksny maskine, og ikke kun et udtryk, men også en funktionalitet. Det vi ser her, det er jo, at kabinen, den er særdeles ramponeret. Den har været godt og grundigt brugt i den slovakiske træindustri. Vi tager lige et kig ind, og vi kan konstatere, at det er i hvert fald et par dage siden, at den har kørt. Der mangler for eksempel sædet, og man kan jo vanskeligt forestille sig, at den, der skulle betjene maskinen, har stået op i 7-8 timer om dagen. Vi ser også, at instrumentbordet, det virker jo langt fra. Da den ankom hertil, der havde den ikke nogen mast på. Det får den naturligvis her, og det er med til at fordyre processen for kunden. Men kunden glæder sig voldsomt til at få to spritnye maskiner retur til Slovakiet. Dette er det første lille indslag i en serie af videoklip, der bliver kommenteret, hvor vi kan følge renoveringen fra ende til anden. Det er interessant, det er fascinerende, og en del af vores kunder har rent faktisk spurgt efter denne mulighed. Jeg havde rent faktisk startet filmserien allerede i går, men videokameraet her, hvor man kan kommentere indover, er forholdsvis nyt. Det er kun et par dage siden, at jeg modtog det, og øvelse gør jo mester, og jeg kom desværre til at lave nogle optagelser i går, som gik tabt, fordi at knapperne ikke helt fungerede sådan, som jeg havde forestillet mig, men det gør de så nu. Det her det er så den første lille del, den første del af en serie, og jeg vender stærkt tilbage, hvor vi kan se Erik være i fuld funktion omkring det at renovere maskinen. Men et hej herfra, og på